Forsonet med den jeg er. Godmorgen, kære medkrigere, i denne faste ansigt til ansigt med Jesus, hvor vi målrettet arbejder og kæmper for at møde Jesus og at bane vejen for, at kirken skal blive et sted, hvor Jesus er nærværende. Jeg håber, at I allerede oplever, at jeres hjerter sådan vokser og varmes ved tanken om at møde Jesus og får større og større forventninger til det. I dag vil jeg dele en af vores primære ressourcer til denne vandring, vi er på. Det er at forstå, at Jesus vil det mere end os. Han længes efter at åbenbare sig selv for os i langt større grad, end vi har lyst til, at han gør det. Derfor er det ikke noget, vi skal overtale ham til. Derfor er det, som der står ved menigheden i Laodikea, som selvom at den giver ham brækfornemmelse, at han siger, at jeg har lyst til at kaste op over jeres lunkenhed. Alligevel står der til netop den menighed, se, jeg står ved døren og banker på, hører nogen mig og åbner døren, vil jeg gå ind til ham og holde måltid med ham og han med mig. Han ønsker fællesskab. Holde måltid med ham og han med mig. Det er skåret ud i pap hans hjerte, selv til en menighed, der opfører sig på en måde, som virkelig ikke er behag for ham. En lunkenhed, som han virkelig ikke bryder sig om, og alligevel ser vi hans hjerte der. Hvor meget mere vil hans hjerte ikke være alle mulige steder? Og selv hvis det er der, vi er som kirke i dag, så har vi et bevis på det, at sådan er Jesu hjerte. Han længes efter fællesskab. Ham med os og os med ham. Virkelig nær fællesskab. Igennem mange år, så har et af mine favoritvers været Johannes kapitel 14, vers 3, hvor der står, og når jeg er gået bort og har gjort en plads rede for jer, kommer jeg igen og tager jer til mig, for at også I skal være, hvor jeg er. Det er som om, at verset remser op alt, hvad Jesus har gjort for os. Hele frelsesværket, og hvordan han tager til himlen og bereder et sted for os. Og så begrundes det hele med, for at også I skal være, hvor jeg er. Det er grunden til det. Han vil, vi skal være sammen med ham. For at også I skal være, hvor jeg er. Han er den samme i går og i dag til evig tid. Det er sådan, hans hjerte er i forhold til os. Alt, hvad han har gjort, hele hans død og frelsesværk, alt, hvad han sagde, var for, at vi skulle være sammen med ham. Sådan er han også i dag. Sådan er det hjerte, Gud har for dig. Jesus siger, jeg vil være sammen med dig. Johannes evangeliet i kapitel 17, vers 24, i den øverste præstlige bøn, så siger Jesus de her ord. Fader, jeg vil, at hvor jeg er, skal også de, som du har givet mig, være hos mig, for at de skal se min herlighed, som du har givet mig, for du har elsket mig, før verden blev grundlagt. Læg mærke til det. Jesus, som er den samme i dag, han siger, jeg vil, at de her disciple, at de skal se min herlighed, som du har givet mig, fordi du har elsket mig, før verden blev grundlagt. Samme som vi hørte der i Johannes 14, 3. Jeg vil, at de skal være hos mig, hvor jeg er. Jeg vil, at de skal se min herlighed. Når vi så læser de omkringstående vers, så kan vi se, at det ikke bare er en fremtidig ting. I vers 22, to vers før, der står der, den herlighed, du har givet mig, har jeg givet dem. Det var den herlighed, der han siger, han ønsker, at vi skal se hans herlighed. Han siger, han har givet os sin herlighed. Står der i vers 23, for at verden skal forstå, at du har udsendt mig og har elsket dem, som du har elsket mig. Her tales der om, at det er noget, vi allerede har, og at han ønsker, at verden skal forstå, at vi er elsket på samme måde, som Jesus er elsket. Det er noget, som er nærværende allerede nu. Noget, som han ønsker skal være så synligt i vores liv, at selv verden udenfor skal se det i os. I vers 26 står der, jeg har gjort dit navn kendt for dem, og vil gøre det kendt, for at den kærlighed, du har elsket mig med, skal være i dem, og jeg i dem. Igen, så tydeligt. Det er nu, det handler om. Det er ikke bare fremtiden engang. Det er ikke bare længsten efter, at en dag, når verden er forbi, og problemerne er overstået, så skal vi være sammen. Nej, han har allerede gjort sit navn kendt for os, og vil gøre det kendt, for at den kærlighed, du har elsket
ham med skal være i os, og han kan være i os. Jesus ønsker at åbenbare sin kærlighed, ønsker at åbenbare faderens kærlighed, ønsker at blive nærværende, ønsker at vise sin herlighed. Stand så op et øjeblik og overvej, hvad det betyder. Jesus ønsker, at du skal se hans herlighed. Han ønsker, at du skal forstå hans kærlighed. Han ønsker, at du skal få så meget af hans kærlighed, at hele verden kan se det. Han ønsker, at vi skal have en sådan enhed, som der også står i det kapitel, sådan at hans herlighed bliver synlig igennem den enhed, der er i kirken. Og det vil kun ske, hvis vi virkelig har mødt Jesus, ham der er hovedet og binder os sammen. Det er hans kærlighed, som gør os ét. Der er et sidste vers, jeg har lyst til at dele med jer, som desværre er rigtig dårligt oversat i den danske bibel. Det er fra Lukas kapitel 12, vers 32. I den danske oversættelse så står der: Frygt ikke, du lille hjort, for jeres fader har besluttet at give jer riget. Det er især de ord der, har besluttet, som er en dårlig oversættelse. Det græske ord bag det er oidokeo, som er sammensat af to ord. Oi, som betyder godt. Vi kender det også fra evangelium. Der er det et godt budskab. Og dokeo, det betyder at synes eller at tænke. Så det er et ord, der betyder at synes godt om eller at tænke godt om. Og så hvis man forstår det i den sammenhæng, så betyder det: frygt ikke, du lille hjort, for jeres fader har glæde ved eller har velvilje ved at give jer riget. Og desværre har de valgt ikke at oversætte det så i den danske oversættelse. Men derved går man glip af hele det hjerte. Gud ønsker at give os sit rige. Der hvor Jesus er konge, der hvor Jesus bliver herliggjort, der hvor nådegaverne bryder igennem, der hvor hans herlighed stråler igennem os, der hvor vi bliver ét, der hvor tegner, mirakler sker. Det rige, som kan bryde igennem her på jorden, han har sådan en glæde ved at give det til os. Han ønsker at herliggøre Jesus som kernen i det hele. Bare for at se lidt glemt af, hvad det her vers kan oversættes til, så har jeg kigget på en del engelske oversættelser. Jeg vil bare tage to eksempler. New Living Translation siger det sådan her: So don't be afraid, little flock, for it gives your father great happiness to give you the kingdom. Sidste del her kan oversættes med: for det giver jeres fader stor glæde at give jer riget. Holman Christian Standard Bible siger det sådan her: Don't be afraid, little flock, because your father delights to give you the kingdom. Vær ikke bange, lille flok, for jeres fader fryder sig over at give jer riget. Det er sådan en Gud, vi har. Han ønsker, vi skal se Jesu herlighed. Det er det, der er Jesu længsel, selv til en menighed som Laodikea. Jeg banker på, jeg vil have fællesskab, jeg vil, I skal se mig. Så jeg velsigner jer i dag, til at det ikke bare skal være teori, men at det må trænge igennem og blive noget, der rodfester sig i jeres hjerter. Jesus ønsker, I skal se ham. Han vil, I skal se endda hans herlighed. Han vil, at I skal have fællesskab med ham, måltid med ham og han med dig. Amen.